Friste. Alle kan blive fristet med et eller andet. Hvor langt vil du gå for det du vil opnå? Hvad kan friste dig, mon du kan sige nej? Alle kan blive fristet med et eller andet. Hvor langt vil du gå for det du vil opnå? Det gør du for venner, eller du for fjender. Hvor mange grænser har du? Bevar din selvrespekt nu. Alle kan blive fristet med et eller andet. Hvor langt vil du gå for det du vil opnå? Hvad kan friste dig, mon du kan sige nej? Kan du se dig selv i øjne efter alle disse løgne? Hvor langt vil du gå for det du vil opnå? Hvad kan friste dig, mon du kan sige nej? Velkommen til Adams Villa, hvor alting kan ske. Intet er som man tror det er. I fristens kamp kan du sige ja eller nej. Tænk på det selv eller ej. Jeg siger nej til alt. Mormorona, Siemens Brav, endda hairspray. Løgn, latin og bedrag, eller gå op i ærlighed som mig. Velkommen til Adams Villa, hvor alting kan ske. Alle kan blive fristet med et eller andet. Hvor langt vil du gå for det du vil opnå? Hvad kan friste dig, mon du kan sige nej? Er du stadig fristet? Er du fristet? Alle kan blive fristet med et eller andet. Hvor langt vil du gå for det du vil opnå? Hvad kan friste dig, mon du kan sige nej? Alle kan blive fristet med et eller andet. Hvor langt vil du gå for det du vil opnå? Det gør du for venner, eller du for fjender. Hvor mange grænser har du? Bevar din selvrespekt nu. Alle kan blive fristet med et eller andet. Hvor langt vil du gå for det du vil opnå? Hvad kan friste dig, mon du kan sige nej? Kan du se dig selv i øjne efter alle disse løgne? Hvor langt vil du gå for det du vil opnå? Hvad kan friste dig, mon du kan sige nej? Velkommen til Adams Villa, hvor alting kan ske. Intet er som man tror det er. I fristens kamp kan du sige ja eller nej. Tænk på det selv eller ej. Jeg siger nej til alt. Mormorona, Siemens Brav, endda hairspray. Løgn, latin og bedrag, eller gå op i ærlighed som mig. Velkommen til Adams Villa, hvor alting kan ske. Alle kan blive fristet med et eller andet. Hvor langt vil du gå for det du vil opnå? Hvad kan friste dig, mon du kan sige nej? Er du stadig fristet?